Jamen altså, Lars. Så kender vi os igen. Jeg tror, vi starter med at sige skål. Ja, det skal vi gøre. Ja, jeg har taget vores skud på den. Skål. Godt at være tilbage. Ja. Ja. Må det være, at der var nogen, der spurgte mig? Nogle af de, der har set udsendelsen. Så siger de, hvorfor, altså, hvordan er det kommet i værk? Og så siger de, jeg tror, at i virkeligheden kom det i værk ved sådan en ganske banal måde at finde ud af, at hvem inspirerer hvem, og hvem er inspireret af hvad, og hvordan kan man se, at det kan vokse. Og det er jo, sådan kan jeg jo huske fra min gamle karriere, ikke? Ja. At hvis jeg snakkede med mennesker, som var inspirerende, jamen, så var det aldrig et problem. Selvom vi måske aldrig blev enige, og selvom det var for dyrt eller for billigt, eller vi ikke kunne lave noget, ikke? Så var inspirationen nok til, at næste gang, vi skulle have nogle ting, købe et eller andet kæmpestort noget, ikke? Så ringede jeg stadigvæk til den der person, som jo måske ikke fik ordren i første omgang, vel? Sådan tror jeg, det er, at det begyndte. Det begyndte med, at det ikke er svært at tale om. Det er nok det. Det er det. Det er altid det. Ja. Det tror jeg, det er. Prøv at se politikere, de kan heller ikke tale sammen. Og så får vi alle balladen. Vi får alle problemerne, fordi de ikke kan finde ud af at løse problemet. Men du kan huske, at nu er vi jo, det der er sket den her gang, der er vi jo blevet prof nu, ikke? Så vi prøver så vidt muligt at tale til den kære, hvad hedder det, seer ude i stuen. Ja, ja, der sidder derude. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Og hvad hedder det nu? Ja, altså, og vi kan jo lige så godt kunne gå direkte i gang, fordi vi sidder i antikbutikken inde i midten af byen, hvor den har ligget mange år. Ja. Og Lars, det der står foran mig her, ser så grotesk ud. Det synes jeg nærmest, at vi bliver nødt til at... Den står på en skive, så vi kan dreje den lidt. Så på sådan en træskive, hvis du ser. Så sker ikke noget, man drejer den. Ja, det skal vi da også. Hvad altså, er skruetiden? Det. Skruetiden, 20 år baglæns. Frederiksberg Lovmarked, dengang det lå bag vores hus. Tidlig morgen, en lørdag, og jeg kørte lige forbi der, når jeg så skulle ind, længere ind på Gamle Strand, hvor jeg skulle ind på den lovmarked og udstilling. Ja. Og der var så en eller anden familie, der havde nogle fantastiske ting. Og det foregår på den måde, at der bliver stillet en hel masse ting op om morgenen klokken 7, klokken 6, hvornår det nu åbner, ikke? Mm. Og så er der en skov af mennesker, og de bliver fjernet alle sammen. Alt det, der er penge værd, det forsvandt i løbet af et sekund. Og det er ikke op til mig, vel? Men så tænker jeg, nu står du og ser, hvad der sker. Og så da de var gået alle sammen, så kom denne her figur op. Og pigen, der havde den, satte den på bordet, og så stod der en mand foran mig og løftede den op og sagde, hvad koster den? Ja, 500 kroner. Det vil jeg have. Det er lavet af Peter Carlsen. Det vidste hun? Nej, det vidste jeg ikke. Men det sagde hun. Ja. For det vidste hun nu om, ikke? Ja, ja. Og ham der stod og kiggede på den, han tænkte og stod sådan kritisk og ventede og drejede, nej, 500, det er sgu for håndsvagt, sagde han så. Og så stillede han den. Ja. Og så siger jeg til hende der pigen, jeg vil gerne give 500 kroner på den. Jamen, det er din. Og så tager hun bare med dig. Og det, jeg så senere har erfaret, det er jo lavet af en dansk kunstner, der hedder Peter Carlsen. Peter Carlsen. Født 1955, så han er år yngre end mig, ikke? Men han havde lavet sådan nogle meget, meget ekstreme, erotiske figurer. Nogle på bestilling, og andre præget af nordisk mytologi, og andre præget af noget tilsvarende, ikke? Mm. Blandt andet en, hvor han selv står, spætter ravne kanariefugl. Ligesom den her, hvad hun, den franske revolution, der står en, der hedder Marianne, hun står øverst op på barrikaderne. Og det har Peter Carlsen så lavet om på, så det er ham, der står i bare røv og vikles med Dannebrog, ja, i stedet for med noget andet. Ikke? Ja. Så det begyndte med den, og så har jeg så taget den hjem og haft den alle de mange år, og med en hel masse mærkelige oplevelser. Mm. Alt muligt, fra forarvelse til hvad du kan forestille dig. Jeg kan sagtens forestille mig forarvelse, fordi den er næsten forarvende. Ja, men... Altså, det er lige før jeg selv bliver sådan lidt... Men det med det, der hører med til historien, ikke? Det er jo hans kæmpe lem. Ja, men... Og du ved, at det er så eksplicit,
Du ved ikke, hvad der sker. Men man og, kunne... Og stjerner på, og så, det, og så det samtidig... Det guld, der ligger i bunden, de der stjerner er jo guld, ikke? Ja, så ligner de samtidig sådan to... lige før, det ligner sådan lidt sådan to korsetfanger, eller sådan noget. Forstår jeg, mener, fordi... de er sådan helt benede og... Ja, men ideen med Peter Carlsen, at den måde, han har lavet dem på, ikke? Ja. Det er jo, at ansigterne skal være flade. Og en af hemmelighederne ved det her er, at lige meget, hvornår du drejer den rundt, så er der ikke nogen skyggesider på ansigterne. Du vil altid kunne se dele af hovedpunkten af drejen, skal du bare se. De er der hele tiden. Og den procentdel, måske 2%, når du drejer den rundt, så vil du finde ud af, at du kan se nakken af noget. Ellers kan du se ansigterne kontinuerligt hele tiden. Og det, altså, det er jo lidt, det er lidt genialt, ikke? At man kan hele tiden se, hvad det er for nogle personer, der deltager. Hvad er historien, og hvornår den lavede, tror du? Den der er lavet i 86. 86? Ja, 1986. Nå, det, altså, hvordan har du fundet ud af det? Det står nede på den. Det står på den, ja. Okay. Så jeg har snakket med Peter om den, ikke? Nå, okay. Så, han er stadig aktiv? Ja, han er stadigvæk aktiv. Okay. Og du, han har lavet, på bestillingen har han lavet nogle andre figurer. Hvad fanden var det? Der var en kunstsamler, som var bankdirektør. Hvor ham og hans kone blev portrætteret, splitter raven kanariefugl, som Peter Carlsen også lavede. Okay, okay. Ikke? Og så har han lavet noget i samarbejde med Kæler, hvor det er en elefant fra den ene side, og så er det to elskende mennesker på den anden side. Oh, shit. Det er ikke lige Kæler, man tænker over, når man ser det her. Nej, vel? De ville heller ikke være med til at lave den. Nej, det tror jeg ikke. Så han ville gå et andet, han var til Fyn, tror jeg nok. Hvor der er et meget stort, de kunne faktisk ikke lave den, vel? Ja. For det, som jeg i hvert fald er orienteret om, den er brændt, den er jo sindret, men den har været 3 gange ind i ovnen, og den sidste gang, den kommer ind, det er det med de guldstjerner, der er i bunden. Det er det sidste, der kommer på. Og det imponerende er, at når man så brænder en genstand med sådan nogle spinkle elementer, ikke? At det hele taget kan holde til det. Ja. Til den der kolossale ting. Jeg kan også se, at der er et afbræk. Nej, der er ikke nogen afbrud. Var der ikke et lille lille herovre? No way. Nej. Nej. Den er kigget med lup, du. Den er simpelthen. Den er bare sådan, at den kommer op af en flyttekasse dengang på Frederiksberg loppemarked, ikke? Ja. Der er ikke nogen steder, der mangler noget. Bare se det fingre og tæer. Er det ikke vildt? Jo. Det er bare helt... Det er jo det der, det som der er ret interessant. Det er det der med, at når man ser den i nogle vinkler, så ligner, kan man jo ikke se, hvor smalle de er. Nej. For eksempel i ansigtet, ikke? Det er det, der er hans fidus. Det er det, der er hans fidus. Ja, det er, at han får et smalt ansigt til at virke, så du kan se det hele tiden. Men er det noget, han har gjort andre steder? Eller? Det har han gjort på nogle andre figurer også. Ja. Men det er, at der er jo, altså, meget bekendt er der jo selvfølgelig kun lavet, antageligvis kun lavet den ene, ikke? Fordi de andre figurer er også kun lavet en af. Undtagen den, der laves Kæler, som er elefant i den ene side, og så to elskende par i den anden. Men det er fordi, den er støbt i en form, ikke? Ja. Det tror jeg. Men jeg har aldrig ville undersøge det, vel? For ja, prøv lige at lave en form til den der. Altså. Ja, det tror jeg sgu svært, ikke? Jo. Hvad har du sådan, altså, du ved, hvad skal den... Den koste? For eksempel. Ja, jamen altså, det ved jeg ikke, 30.000 eller sådan noget. 30.000, ja. Ja, det synes jeg ikke. Ja. Jeg havde engang en oplevelse, da jeg havde med inde på Gammel Strand Antikmarked for mange år siden. Og så kom der en amerikansk familie, og de synes jo, synes jo at den var spændende, men de havde også to børn med. Og de måtte ikke se den. Nej, de måtte slet ikke se den. De måtte ikke se den, vel? Og så havde jeg lavet en aftale med en dame eller en pige, der havde en partner inde i Holbergsgade, der hed Galeri Eros. Ja. Og hun skulle så låne den. Ja. Så jeg kørte ind til hende senere på aftenen eller dagen og eftermiddagen og afleverede den, ikke? Ja. Og så sad vi og drak kaffe i baglokalet. Og hvem tror du kommer ind i den butik? Den samme. De samme amerikanske kunder. Åh, nej. Og en gang til fra Adam og Eva, ikke? Børnene må og ikke se, hvad det var. Hold dem for øjnene. Ja, de må ikke se noget, ikke? Og det kan jo være godt for dem. Det skal jeg ikke udtale. Nej. Vel, der er ikke noget nedladende i det. Men i virkeligheden er det jo et eller andet, ikke? Altså. Men er det, hvorfor er skandinavere, kan vi spise den der på den der måde, hvis vi får den forklaret, ikke? Ja. Og jeg har, det er måske noget af det, måske, ja, det er noget af det fineste, jeg nogensinde har fundet af keramik, ikke?
Man kan godt finde noget keramik, der er 100 år gammel, eller måske endda mere, 130-140 år gammel, ikke? Men det er jo ikke moderne kunst. Nej. Forskellen på moderne kunst og så kunst 130 år siden. Det er 86, siger du, den er. Ja, 86 er, ikke? Så hvis du går 130 år tilbage, så vil du finde noget, ja, ikke engang bindespøl, men noget tilsvarende rejstrup og kæler i starten og sådan noget lignende, ikke? Jamen, det er jo da også spændende, men det er jo ikke sådan noget kunst. Det er noget andet kunst, ikke? Og hvis du skal finde erotiske figurer i Europa eller i verden, så skal du altså ud med lasoen for at få de her med hjem, for de er der ikke. Vel? Det er meget svært at finde. Hvad sagde han, da du spurgte ham? Eller da du Peter Carlsen? Ham om? Ja. Jamen, han var jo begejstret over, at det kunne lade sig godt at finde den. Ja. For på en eller anden måde har han jo solgt den, eller hans galleri, antageligvis, ikke? Ja. Har jo solgt den til en klient, han ikke ved, hvad med. Nå. Det vil jeg tro, ikke? Ja. Og så dukker det pludselig op på Frederiksberg Loppemarked, og sådan set i lyset af det der med, hvornår kan man... At finde det på loppemarkedet, og finde ud af, at det lige skal kunne koste 1 million. Og det sker jo altså. Ja. Det sker. Altså, måske ikke lige i Danmark, vel? Men det sker andre steder, at man finder noget, som har kostet $10, som ender med at koste $1 million. Ja, det er meget, det er desværre sjældent, at det, det er sjældent, man støder på sådan noget. Jamen, og egentlig meget heldigt, ikke? Ja. For kan du ikke se, hvis det nu var standard, jamen så ville vi jo forholde os til den standard, det er, når vi i morgen skal finde 1 million. Det koster kun 10 kroner at finde den. Men det er jo det, folk drømmer om. Altså, det er jo det, der er en del af hele det der skattejagten. Det skal være sådan, for hvis vi ikke gør det, så vil vi jo ikke begejstre nogen. Det er ikke, fordi det er millionen, der er begejstret. Men det er forskellen mellem ikke at vide noget og vide noget. Ja. Og så kan du jo finde alle mulige elementer i verden, som hænger sammen på samme måde. Hvis man ikke ved, hvordan man producerer en bil, og pludselig 14 dage efter ved, hvordan man laver en bil, jamen, så kan du lave et firma, der laver en bil. Mm. Sådan er alting jo skruet sammen, ikke? Jo. Så det er Peter Carlsen. Peter Carlsen simpelthen? Ja. Og hvem er han? Altså, hvad kender du til ham? Har du så undersøgt, eller vidste du noget i forvejen? Jo, men han er jo uddannet på Danske Kunstakademi, jeg tror i 6 år. Og så har han været 1 år i Frankrig. Okay. Mellem 81 og 82 har han været i Frankrig, ikke? Ja. Og jeg tror, han havde, kan jeg sgu ikke, Albert Mertz, tror jeg. Jeg tror, det hed Albert Mertz, en af hans lærer, professorer, eller hvad det nu var, ikke? Ja. Og Heinesen, tror jeg, den anden hedder. Og så kan jeg ikke huske den tredje, vel? Okay. Men han har jo haft alle forudsætninger for at lave noget, som ikke nogen og ret mange andre har. Hvis de når at få det der med, at det kreative i starten af forhundrede, ikke? Mm. Så får de jo et eller andet med, ikke? Altså, så får de jo et eller andet med, som kan være vanskeligt, hvis du kommer på Kunstakademiet i dag. Kan du ikke finde en mand? Han er død for 30 år siden, eller 60 år siden, eller 100 år siden. Ja, ja. Hvordan skal du få den inspiration? Ja. Det skal du måske heller ikke, men nogle gange skal man jo gøre det, ikke? Oh. Og derfor det er farligt, eller ikke farligt, men derfor det er sådan forbundet med problematik er, hvordan kan du så finde nogle andre, der er inspirationskilder? Jamen, det kan man selvfølgelig, men jeg ved nu, jeg er kritisk, ikke? Men jeg synes ikke, det er særlig inspirerende at tage en figur og smide i havnen nede i kanalen. Det er sgu ikke inspirerende. Nej. Det synes jeg, og det er godt, hvad det provokerer. Men jeg synes, at altså, den taler jo ind i noget, en diskussion, der foregår, ikke? En debat. Ja, men hvis nu det var mig, der havde doneret en eller anden figur til et museum, og så den skulle havne i kanalen, fordi at en eller anden synes, at det var den rigtige måde at gøre det på, så skulle jeg nok have et rigtigt abstrakt syn på, hvordan kunst skal udvikles, hvis jeg skulle sige noget om det, der er helt fint. Ja, ja. Det vil jeg skulle synes. Ja, ja, det vil være irriterende, selvfølgelig. Ja, det vil da være ked af, ikke? Ja, jo. Men det kan da godt være, at det har en eller anden mening. Altså, den fik jo presse, ikke? Hvad siger du så til ham? Det er ham der, Ibi Pibi, der maler på et Asger Jorn-billede. Jamen, altså... Som Asger Jorn havde malet over et andet gammelt billede, jo i sin same shit. I virkeligheden, så har Asger Jorn jo også malet noget over noget andet. Ja. Og det er så jo helt okay. Ja. Men fordi, at det her så har ingen anden økonomisk høj værdi, enten kulturel eller økonomisk, eller hvad du er, jamen så er det pludselig blevet illegitim, så må man ikke gøre det. Og selvfølgelig må man heller ikke gå ind og gøre noget, vel?
Og jeg synes også, at hende ham, det kan man ikke finde, hvad det skulle have en over nakken for, det må du fandme med, ikke, det der. Det skal du lade være med, ikke? Men jeg tror, der var, kan det passe, der var 1 million, de skulle have, for at konservere det, og sætte det tilbage. Ja, ja, 1 million, det kunne man så ikke alligevel. Nej. Og det er selvfølgelig noget skidt, ikke? Men jeg kender en krammer, som unavngiven krammer, som gør det samme. Han er også gået ud og fundet nogle meget klassiske malerier, sådan nogle landskaber, skov og bylandskaber, på rigtig gode malerier, som er lavet der i 1920-30 stykker. Mm. Og så har han malet ovenpå dem. Ja. Og det synes han jo er genialt. Ja. Men da Ibi Pibi, eller hvad fanden hun ham hedder, ikke? Ja. Sagde det her, så kom han jo ikke frem og sagde, at det var ligesom det, jeg gør. Jeg maler også oven på alle de andre malerier. Nej, det skulle han sgu nok lade være med at sige noget om, ikke? Fordi så var han jo kommet i bad standing. Ja. Så, også fordi der er noget, der er jo noget med, at nu står der endnu en idiot og maler et billede, ikke? Og altså, du finder en ramme, og det kan godt være, at det ikke betyder noget for dig, og så maler du bare det der billede over, men der var stået en mand på et, eller en kvinde på et tidspunkt, og malede det her, og synes at det var, du ved, vigtigt. Og så kommer vi og, du ved ikke, og tager det næste, ikke? Nogle af de der nye, der kommer nogle gange nogle kunstnere herinde. Jeg også var en forleden dag, og kiggede på en akvaral, der var hængende herovre, kæmpe stor akvaral, ikke? Mm. Og manden er en moderne billedkunstner. Men maleriet der er altså lavet i 1912. Ja. Og som er en akvaral, så er det ligesom en tørre skygge noget, ikke? Og han synes jo, det var imponerende. Og det der, det kan jeg sådan set godt tage hatten af for, ikke? Er der nogen, der synes, at det er sjovt og interessant at se, at kunst, der er lavet for over 100 år siden, det er også okay. Og det er ikke kun okay at gøre grin med det ene, det andet, eller Irma, eller Coop, eller hvad det er, vel? Mm. Fordi kunst er mange ting. Og en af de der, det vil jeg gerne sige nu, for det, jeg synes, det er vigtigt, ikke? Mm. Ham der gutten, der brokker sig over Coop og Irma, ikke? Ja, det er jo også en ytringsfrihed. Lad dem da gøre det. Mm. Lad dem være med at pive over det. Fordi vi kigger jo alle sammen ind i den der koop-organisation. Og nu skal jeg ikke blive skide økonomisk, men jeg kan da godt se, at de bliver ved med at tage millioner af kroner hele tiden. Hvorfor fanden gør de det? Er det fordi, de ikke kan finde ud af at lave forretninger? Hvad er det? Ikke? Men altså... Du kan slette det, hvis du vil, men jeg siger det fandme alligevel. Fordi... Nej, fordi jeg vil da godt, jeg kan godt lide at tale om det her, og jeg vil da også gå hele vejen videre og så sige, hvad med Mohammed? Altså, kan vi tillade os at male ham? Eller kan vi tillade os at portrættere ham? Og kan vi tillade os at brænde ting af? Det sidste er dumt. Det er dumt, ja, det snakker vi ikke om. Vi snakker om man skal kunne tillade sig at gøre det, eller at der skal være en... Eller hvordan ser du på sådan noget, for eksempel? Ja, fordi altså, det er jo historie et eller andet sted, ikke? I min optik, så synes jeg, det er fint nok, at man skal lade være med at brænde noget af. Ganske enkelt. Ja. Men hvis man synes, at der er noget, der provokerer vores ytringsfrihed på en anden regi, jamen så sig det, men lad være med at brænde det af. Jeg bruger mig heller ikke om, de brænder Bibelen af et eller andet sted. Hvorfor skulle de gøre det? Det er der. Men er det noget, du synes, der skal man straffes for det? Eller? Nej, jeg synes bare, man skal ignorere det, og så tone det væk. Ja, det tror jeg også, at man er... Det er jo det, sådan, vi helst vil takle det. Ja, det er jo det. Men eftersom, at du ikke kan tone det væk, fordi at der er, at medierne, de er jo helt vilde for sådan en historie. Jamen, de kan jo ikke lade være med at bringe den, altså, ikke? Nej, men tyngden i befolkningens mening... Den bestemmer de jo ikke. Mm. Men hvis man lader sig spore af nogen, der synes, det er fandme også, og det er dit, og det er dat, og det er ytringsfrihed. Mm. Der er ikke noget med ytringsfrihed at gøre, i min optik. Ikke en krone. Mm. Det har noget at gøre med uanstændighed at gøre noget. Og hvis man er uanstændig, så skal man sgu lade være. Og så er det fandme lige meget, hvem man selv er. Men ikke straffes. Det er det, vi snakker om. Nej, for det kan jo ikke betale. Så hvad skal vi gøre ved dem? Skal vi sætte dem i spjældet? Det er altså, at sende dem til Saudi-Arabien, ikke? Jamen, så får de hugget hovedet af. Ja, det synes vi jo alligevel ikke. Det vil vi da ikke gøre, nej, men de skal lade være med at gøre det men her. Men det kan du ikke få dem til, jo. Altså, og det er jo det, der er hele sagens kerne. Jo, men det er du får dem aldrig til at stoppe med det. Nej, men det starter jo et eller andet sted i deres opdragelse med, at de ikke har respekt for noget andet. Og jeg kunne ikke drømme om at sætte mig ud på gaden og brænde Koranen af. Hvorfor fanden skulle jeg det? Du var en, der sagde det der med, at du går ned på foran en tysk ambassade og brænder mig en kamp af, ikke?
Og hvad så, mand? Og hvad så? Ja. Ikke? Altså, fordi, men det, der er jo noget i... Altså, det kommer sig jo i sidste ende af, at tyskerne brændte en masse bøger af, ikke, som de ikke kunne... Jo, masser af religiøse jødiske bøger. Ja, det så vi ja. Det ske, ikke? Ja. Hvor det var staten, der ligesom autoriserede afbrændingen og sådan noget af viden. Jo, men du kan da bare hoppe 2.000 km til den anden side op til Moskva. Hvor mange ikoner tror du, de brændte af? Ja. Kommunisterne? Ja. Hold da kæft, de tusindvis af ikoner for milliarder af kroner brændte de af. Ja. Så de er da ikke skide bedre. Nej. Vel? Så vi kan ikke lade være. Nej, vi kan ikke lade være. Nå, men altså, noget helt andet, det er, jeg ved, at butterflies, nu har jeg jo fulgt din Instagram, og det har du et kært forhold til butterflies, har jeg ret? Ja. Hvorfor? Jamen altså, sådan helt skåret i en firkant, så for 29 år siden var jeg i Paris, Og der skete også noget i Paris. Jeg tror, at jeg lavede en datter på en eller anden måde. Oh. Men ja, det gjorde jeg sgu. Men så fandt jeg ud af, at man kunne gå ned i en butik nede i Latinakvarteret i Paris, og kunne man kigge på butterfly og skjorter. Og så var der så en forretning dernede i den område, som havde 100, jeg ved ikke, de havde 1000 forskellige butterfly, mindst. Men det havde ingen skjorter. Og da man jo kun har en skjort på normalt, så har vi prøvet alle de her butterfly. Og så siger en af de her ekspedienter, meget, meget venlige mennesker, så siger han, jamen, no problem, sir. Så han fik ud af butikken over til den nærmeste skjorteleverandør, som også var sådan en, der havde lige så mange skjorter, som de havde butterfly. Så kom han med 10 forskellige skjorter i 10 forskellige farver. Og så pillede han alle nålene ud af det her med dengang. Det var mange år siden, ikke? Og så sagde han, nu skal du bare se. Nu har vi en skjort her. Så prøver vi en butterfly til den farve, til den farve, til den farve, til den farve. Og inden jeg har set mig om, så tror jeg, at jeg var kommet ud med 6-8 butterfly, og det koster altså ikke 20 kroner stykke i Paris. Det gør det fandme med, ikke? Så jeg købte bare butterfly, og siden har det hængt med mig. Mm. Og en af de der aller sjoveste elementer, der er, at jeg kender en pige, der hedder Jacqueline, som er sådan i vintage-verdenen. Hun sælger brugt tøj i massevis, ikke? Ja. Og hun har sådan en pose, så hver gang hun ser en butterfly, så smider hun en pose. Så smider hun til dig. Så smider hun ned i den her. Så nogle gange så kommer hun, så er der 30 butterfly i den her pose, ikke? Okay. Så det er det. Mm. Det er, og så er der en anden ting. Men du kender ikke historien om butterflies? Ingen skid, nej. Mm. Men jeg kender min egen historie, det er, at jeg kan huske i min gamle karriere, når man havde slips på, og man skulle sidde der og snakke forretning, og man skulle ud og spise bagefter, på hvor der har været en My Bee, ikke? Mm. Så kunne man døbe slipset ned i sovsen, ikke? Det gør man ikke med en butterfly. Det gør man ikke med en butterfly. Færdig. Nej. Så det gør det jo i virkeligheden nemt, ikke? Ja. Hvor alle de andre... Så siden hvornår har du gået med sådan nogen? Oh, det er mange år siden. Altså, 82, tror jeg. 82. Ja. Ja. 82, ja. Men nu vil jeg jo så sige, at i og med, at du laver, hvad du gør, og arbejder med sådan noget her, så passer det jo. Det er jo sådan, der er jo sådan lidt vis ekscentrisk... Det gør ikke noget. Det er der. Det tager jeg sgu helt kugle. Er det? Fordi typisk er det jo en, man har til en kjole af hvidt, eller en smoking. Ja, for nogen. Eller sådan for noget. Nogen. Nej, det er den måde, man... Ja, for nogen, ikke? Jo. Men man forestiller mig mange... Der er mindst 100.000 forskellige butterfly. Ja. Og forestil mig, mange kombinationer, det kan bruges i til tøj. Ja. Og der er også mindst 100.000 slips. Men det har man sådan, det er ligesom, jeg kan huske en gang i ISS, det var der, det hele startede, ikke? Så var der en eller anden, der sagde, jamen, i ISS? Ja, selskabet ISS. Ja, der har du arbejdet. Ja, mange år. Ja. Så når man så... Hvad var det, du lavede der? Logistik. Logistik? Ja. Hvordan kommer du så fra det til det her? Jamen, altså, det er en lang historie med Danfoss og alt muligt andet. Og nej tak til, og Lisa bliver født. Og da Lisa bliver født... Lisa, det er din datter? Det er min datter. Da hun så blev lavet i Paris? Jamen, hun lavede Paris. Så, ja, det var det samme. Ja, det tror jeg. Okay. Tror du? Ja, det tror jeg bestemt, ikke? Og da Lisa bliver født, så tænker jeg, at det gider ikke det her. Det, jeg skal lave det, jeg brænder for. Og efter 25 år i logistik, så er det lidt svært. Så var det det. Så tænkte jeg, det gør jeg. Ja. Jeg laver noget andet sted for. Så det gjorde jeg så. Og så kom jeg lige så op i min rygsæk, og så gik jeg rundt med hende i 2 år, og min bultager om i rygsækken. Ja. Og det er jo bare, fantastisk. Ikke? Ja. Så butterflyen er, jamen det er bare sådan et eller andet... Hvor mange har du altså nu? 150, tror jeg. Oh. Mindst. Oh. Altså jeg lige nu har leveret i hvert fald lige
De 50 af dem, det tror jeg mindst, men også mere. 75 tror jeg, 100 måske har hun leveret, ikke? Resten havde jeg jo med fra tiden, ikke? Jamen Lars, hvad hedder det, du? Fra Peter Carlsen. Til noget andet. Til noget, som du fortalte mig forleden dag, som jeg virkelig bed mærke i. Ja. Som jeg synes, der er helt sindssygt. Du ved godt, hvad det er. Det er en svær nød at knække, men det er nemlig en nød. Det er den kongenød. Jeg skal lige flytte mig lidt. Men du vil nok, vi er nødt til at tage den der. Med de her frække mennesker væk, ikke? Ja, de frække mennesker. Det er erotiske eventyr. Det er erotiske et eller andet hjørne. Det er jo tit. For nu at forstå det hele fra begyndelsen af, så... Skal jeg lige have dig med lyd her? Hvad siger du? For nu at forstå det hele fra begyndelsen, ja. Så tror jeg, vi gør det på den her måde. Ja, nu skal vi, den skal vi placere ordentligt, fordi ellers så forsvinder vi to i... Ja. Det kan godt se, at allerede der bliver vi decimaliseret. Ja, men... Sådan der kan den stå. Jeg skal bare lige sikre mig, at den ikke vipper nogen for selv steder. Nu tager jeg nød, fordi at i virkeligheden er nøden inde i denne her glasdome, ikke? Og for at gøre det, så skal vi nok passe lidt satans meget på. Sådan. Den tager vi væk. Fordi det er sådan, den bliver behandlet meget, meget skånsomt og varsomt. Det er så mest glas, jeg er bange på, fordi det er mest glas, når man tænker på det. Så væk med det. Så hvad er det her? Nå. Det tror jeg, jeg tror lige på det nuværende tidspunkt, der er der 1 promille, hvis det er vores tusindvis af seere, som der ved det. Ja, det tror jeg også. Og det er meget fint. Men for at begynde med begyndelsen, vender man lige om, så kan det være, at den kan give lidt mere mening. Ikke? For den hedder, sådan for at sætte det jo left, den hedder Coco de Mer, hvilket betyder fransk, og betyder at have, det betyder havets kokosnød. Okay. For 230 millioner år siden, der flyttede kontinenterne ud fra hinanden, Afrika, Asien og så videre, ikke? Og så flyttede der i den proces, som jo er langvarig, ikke? Der flytter 150 øer ud i det Indiske Ocean. Der er 150 øer i den der gruppe, der hedder Seychellerne. I den øgruppe er der 2 øer, hvorpå der er en palme. Og den palme, det er jo så det, der skaber den der nød, som jo så kaldes Coco de Mer, altså havets kokonød, ikke? Oprindeligt for i Romerriget, så det var der, man første gang så dem, så var de jo helt gudeforbundet, fordi det kom jo op fra havet. De faldt jo ned af palmerne, og så blev de jo så under storme skyllet ud i vandet. Det var 30-40 kilo, når de fyldte, og sådan en ren dræbermaskine for i hovedet. Så de flød ud i vandet, og det kom derud, så samlede de til bunds. Så en gang til, den vokser på jorden? Den vokser på Seychellerne, men det ved man ikke dengang. Det vokser på Seychellerne? Det ved man ikke dengang. Okay. Så man finder bare sådan nogen, når man så i Romerriget sejler rundt, og senere i 1500-1600 år, ikke? Så ser man sådan nogen komme op af vandet, og tænker, det var da utroligt. De minder jo på bagdelen af en vis kvinde, ikke? Ja, eller et par kæmpe valen også. Ja. Eller et eller andet sindssygt. Det ligner et eller andet, ikke? Jo. Nå, men der sker så det, at de her sømænd og kaptajner, der ser dem komme op til overfladen, de tager dem jo hjem, og blandt andet også til Christian 4. Og da han får sådan en der i hånden, så bliver hans kaptajn på det her skib, han bliver jo belønnet på hele mandsværd. Det er bare, det er fantastisk. Den kommer i kabinettet. I raritetskabinettet hos Christian den 4. Og den kommer i raritetskabinettet. Raritet. Raritetskabinettet, ikke? Raritet, det betyder rare. Ja, yeah, very rare. Very rare. Very rare. Det gør den også hos Ole Rømer.